Det er vores nye røggasanalysator 330-2-LL, og den skal vi lave nogle prøver med i dag. Og jeg vil lige have lov til at præsentere mig selv. Jeg hedder Lars Gebhardt og er indehaver af LG Varmeteknik og arbejder udelukkende med røggas hver eneste dag. Vi skal i gang med en røggastest, og vi går herover og sætter vores røggassonde ned i hullet, placerer den sikkert, den er tæt rundt omkring hullet. Der er sådan en lille konus, man lige kan spænde til. Man er sikker på, at den ikke suger falsk luft i langs med. Så kan vi se alle vores tal her ude, som vi plejer at vande. Nu har vi fået nogle nye muligheder. Vi kan vælge at vise den som en graf. Kan vi lige prøve at se, hvordan det ser ud. Her kan I så se grafen. I kan se de røde, de blå, de grønne og de rosa tal heroppe, eller lille af, hvordan de kører op og ned. Vi kan samtidig med lige prøve at gå ud af den, så har vi nemlig en valgmulighed mere. Vi siger valgmulighed og røggasmix. Står den lige og tænker en gang. Her har man så lagt den ind, og I kan se det lille kryds, der er lige her. Det er der, hvor vi ligger iltmæssigt lige pt. Og hvor meget CO vi har. Vi har CO nu op her, og vi har ilten ud her. Og der kan vi så se, at vi ligger på rimelig fornuftigt. Vi ligger inde i det grønne felt, så alt er til højre ret. I kan også se, at det der sker, når den kører her, så ændrer den sig en lille smule. Vores CO er faldet en lille smule, og vores iltprocent er også faldet en lille smule. Den lagde ud helt derude i den hvide, og nu kører den herned til. Man kan simpelthen se, hvordan den ændrer sig. Og det er så en mulighed, vi har fået med det nye instrument, som vi ikke havde før. Og efter vores røggasmåling, så går vi hen og tager en tæthedsprøve, og det kan vi gøre herovre i hovedmenuen. Vi er gået ud i hovedmenuen på instrumentet, og så bladrer vi stille og roligt hernede af. Så kommer der en hernede, der hedder gasrørstest, og siger OK, og så siger vi OK til tæthedsprøven. Vi tager så lige og ændrer, suger den op til ca. 1,5 millibar, det har vi gjort nu. Sådan. Den er lidt over. Så siger vi go. Og så begynder den selv at tælle tid ned. Heroppe, så vi sikrer os, den kan holde. Vi kan allerede se, at den er utæt. Den driver en lille smule. Vi kan så gå ind og lige trykke på næste. Så får vi tryktabet med hernede. Vi kan se, hvor stort vores tryktab er. Der kan vi se, at den rasler den forkerte vej. Så vi har en utæthed her, så der er nok noget, vi skal ud og så lede lidt efter. Sensoren, vi har siddende på her, er til personbeskyttelse. Det vil sige, at den beskytter personen, der er i fyrrummet, så ikke at han bliver for så giftet med CO. Hvis der skulle være noget CO, det må der jo ikke være, det håber vi aldrig på, der er, men det kan forekomme. Den kan også skiftes ud til en gasnuser, så hvis man har utætheder på så gasrør, så har man en mulighed for at skifte den sensor til en anden sensor, som så måler gas utætheder. For mig betyder det utrolig meget, at tingene virker, og vi har en rigtig god service bagved det. Vi har forsøgt meget forskelligt så gennem tiderne, men er sjovt nok havnet tilbage på Testo altid. Det er ikke det billigste, men det er det bedste.